Er du skal bygge? Jeg tror godt, jeg kan. Så er det Felix' tur her, det goat. Så Felix' tur, det goat. Find mig. Jeg kigger det. Det er langt op. Bro. Hvis du gør det der godt, så er du sindssyg. Nu råder jeg til at gøre det her. Det er alt for farligt. Ikke gør det. Hvis I gør det hjemme godt, så skal I enten have en voksen til at holde øje med jer, eller så skal jeg bare lade være med at gøre det. Det er farligt, det her. Afspørg en voksen. Fordi så er man for farligt, det her. Og har stadig et stykke vej, siger du bare.